Er du gang med at filme mig? Ja. Hvad? Ja. Lad være med det. Løb, bedste! Wow. Hey! Ej! Ej! Den er så dyr. Det er det. Hvad kan du gang i? Jeg filmer. Du laver en video. Nej, jeg hader dig så. Man kan blive berømt på TV2. For det er, jeg ser virkelig dum ud på den her video.